Vi skal tale om internettet som en mulighed for demokratiet og som en trussel mod demokratiet. Der vil være mange emner her, ikke også? Så der vil blive skudt pointer af, som ikke nødvendigvis hænger sammen med det, der er gået forud og det, der kommer efterfølgende. Det vil jeg dybest set bare prøve at stå og styre og rydde op i undervejs. Og hvis der viser sig røde tråde og mønstre undervejs, så er det nok min opgave i virkeligheden at sørge for, at vi gør os færdige med det, vi er i gang med, før vi går videre. Vi starter med det, der også har stået på plakaterne, og som er det overordnede spørgsmål. Poul Madsen. Den tone, man i dag har, hvis man går ind på Nationen på Ekstrabladet, hvis man går ind på Facebook på debatsiden, hvis man går på Twitter osv. Den tone, der er på nettet i dag, afholder den folk fra at tage del i den demokratiske debat. Ja, det tror jeg, den gør nogle steder, men den er samtidig også, tror jeg, helt klart med til at få nogle nye debattører på banen. Nogle mennesker, som tager del i debatten, tager del i det politiske liv. Man kan altid diskutere, om tonen bliver for rå, om den bliver for voldsom. Men man kan også omvendt sige, at hvis den nu ikke var så rå og voldsom, men foregik i et skjult rum i stedet for, vil det så ikke være langt værre. Nu kommer den frem. Nu kan folk forholde sig til den. De kan lade være med at gå ind på Nationen. De kan lade være med at blive medlem af Facebook, hvis de ikke gider at høre på det. Men den er der, og den lever ikke i det skjulte, så man oplever på noget andet end et barnedebat. Og når man oplever, som man gør i dag i de der forer, særligt de forer, hvor både højre og venstreorienterede snakker med hinanden, som de gør for eksempel på Nationen, så vil man jo kunne se i løbet af en bemærkning eller to, bliver tingene ekstremt personlige, de går ekstremt tæt på. Er det et udtryk for en forrådelse, som er opstået over de sidste 10 år? Eller var folk præcis lige så fjendtligt indstillet over for hinanden for 20 år siden, bare uden steder at vise det? Ja, jeg tror, at folk var fuldstændig lige så rå. Det var bare bysladeren, som man gik og talte dårligt om naboen i de mindre bysamfund og de større bysamfund. Nu er den kommet til udtryk på, at man sidder og kører den af på Facebook eller på for eksempel Nationen på Ekstrabladet. Okay, Søren Pind, det her spørgsmål. Er det rigtigt, at det bare er bysladeren, som den eksisterede før? Vi ser det på en anden måde på grund af det medie, hvor den formidles, men vi er ikke blevet anderledes. Vi er ikke blevet mere rå eller mere fjendtlige. Nå, det synes jeg egentlig, vi er. Jeg synes, at vi... Kun jeg i Venstre, eller alle? Nej, ikke kun os i Venstre, men nu fylder vi jo også næsten en tredjedel. I hvert fald en tredjedel, så det er klart, at det spiller en rolle. Men essensen er den, at jeg tror, at den slags smitter. Og hvis man tror, at man... Jeg er jo meget liberal. Jeg mener sådan set, at folk må sige overhovedet, hvad de vil. Men jeg må også sige, at internettet, som jo er det, vi skal diskutere her i dag omkring Google, internettet har betydet, at vi ikke endnu har fået de sociale mekanismer, der ligesom førhen har håndteret blandt andet landsbyslaget. Vi har ikke rigtig fået styr på, vi har fået likes på Facebook, men vi har ikke fået sådan en protestmulighed. Sige, kan du så lade være, eller så skal man skrive, og det kan folk ikke lide. Og jeg synes, der er kommet ikke kun en vulgarisering, der er også kommet en forgrovelse, en forråelse, en ekstremitet, som jeg desværre tror gør, at vi fjerner os mere fra hinanden, end vi ellers burde gøre. Kunne gøre, behøvede at gøre. Prøv en gang lige at dele med os de overvejelser, som du selv har haft, fordi du har haft perioder, hvor du har været meget aktiv på Facebook, og perioder, hvor du ikke har været det. Og du har skrevet ting, måske nogle gange med intentioner om at få noget større offentligt rum, og nogle gange uden. Prøv lige at tage os tilbage her, down memory lane, og fortæl os, hvilke overvejelser har du sådan haft over de sidste år omkring, hvordan du bruger de sociale medier til stedet på dem selv? Jamen, det er jo meget med forskel. Altså, jeg vil sige, der er jo en række forskellige niveauer. Jeg kan huske, første gang, der fik jeg besked på, at nu skulle jeg have en hjemmeside. Så fik jeg en hjemmeside. Så fik jeg besked på, at jeg skulle lave noget, der hed en blog. Så lavede jeg en blog. Så skulle jeg lige pludselig lave noget med kommentarer på. Det var egentlig meget imod, men jeg gjorde det alligevel. Og jeg synes egentlig... Og så kom Facebook, skulle jeg have Facebook. Så kom Twitter, det er så mere elitært, det bruger jeg også. Og der er en lang række forskellige overvejelser for de forskellige ting. Facebook er mere hyggeligt. Altså Facebook er sådan den brede kommunikation, hvor man også kan lægge musiknumre ud og sådan noget. Men selv der er der jo... Altså, tag for eksempel, jeg lavede en update lige efter Breivik, for eksempel. Hvor jeg skrev om retsstaten. Og hvor jeg skrev om de der flipper op i Nordjylland, som kravlede op i træer mod vindmøller. Og der skrev jeg noget, som for mig var et forsvar for retsstaten, at vi de her år er nødt til at passe på retsstaten, som blev udlagt som om, at jeg mente, at det de der fyre og piger gjorde,
oppe der i Nordjylland, det var jo det samme som det Breivik havde gjort. Og det synes jeg er en mærkelig form for kommunikation. Nettet kræver af os, at vi er mere overbærende. Og det er måske, altså det er en udfordring. Det er jo også en udfordring for medier som Poul Madsens, fordi selvfølgelig er det fristende. Altså det er da fristende at knalde til, men vi har hverken udviklet de sociale mekanismer, der skal til for at håndtere det over for hinanden, og vi har heller ikke udviklet sådan ligesom den der accept af, at debatten er bedre. Men har du overvejet at droppe det hele? Så du overvejet at sige, at jeg skal ikke længere bruge de her sociale medier som kommunikationsplatform. Hvis jeg vil ud med et synspunkt, så vælger jeg en mere traditionel platform. Jeg skal slet ikke være til stede i det. Det er den overvejelse, du har? Jeg har flere forskellige overvejelser. Jeg har både overvejet det, jeg har også overvejet kun at bruge de sociale platforme. Jeg har også overvejet at nedlægge Facebook og kun bruge Twitter. Altså vil du aldrig nogensinde komme i tv igen? Er det det, du siger? Nej, jeg er jo i den heldige situation, at jeg kan vælge at vrage. Det er jo dejligt. Så jeg har så nyt at sige nej til dig så mange gange, Cleve. Det er helt fantastisk. Ja. Jeg kan jo læse mails op, og det var mig. Ja. Nej, men problemet er, synes jeg, at det man mener og det man ser bagefter ikke altid er det samme. Det kan sagtens skylde Klodsets formuleringer. Man er nødt til som moderne politiker i stigende grad at være ekstremt forsigtig med, hvad man skriver på de sociale medier. Det er hamrende irriterende. Johanne, nu får du begge spørgsmål. Det første først omkring tonen på nettet. Altså, mener du, det er sådan, at vi er blevet mere rå? Har vi udviklet en omgangsform, som ikke var der for nogle år siden? Eller var det præcis lige så slemt, hvis man tog ud i forsamlingshuset, eller i hvert fald stod i baren i pausen? Først så bliver jeg nødt til at sige til Søren, som siger, at man kan trykke synes godt om, men vi mangler et sted, hvor vi tilkendegiver, at vi ikke synes godt om, fordi det er besværligt at skrive. Der er for eksempel 85.000, som lige har skrevet under på, at de ikke synes, at offentlighedslov var en god idé. Så det var en meget konkret måde gennem nettet at vise sin modstand mod den lovgivning. Og generelt synes jeg, at der ligger en demokratisering i, at man har adgang til kommunikationsmidler, adgang til at tale med rigtig mange mennesker, uden at det koster noget. Altså, hvis vi ser noget som de rakkere, der var i Brorsons Kirke, der formåede de mennesker, som lavede det på 24 timer, at samle 20.000 mennesker til en demonstration på Slotspladsen. For år tilbage ville det have krævet, at man kunne købe annoncer i Politikken eller et eller andet sted for at komme ud til så mange mennesker på så kort tid. Men på grund af sociale medier fik de en adgang, som skaber en demokratisering. Men i forhold til tonen, jeg tror, det har en betydning, at man ikke sidder over for hinanden. Og det undrer mig egentlig, fordi man er jo ikke anonym på Facebook. Altså det undrer mig, at folk skriver så vanvittige ting, som de gør, når man kan kigge, hvem de er og se, hvor de arbejder og hvad ved jeg. Men det tror jeg spiller en rolle. Og da jeg startede med at bruge Facebook, der havde jeg sådan en beslutning om, at jeg ville kun censurere og slette og blokere, hvis folk var fuldstændig, altså med dødstrusler og den slags. Ellers så måtte folk skrive, hvad de ville. Så har der gået noget tid, så har jeg faktisk fået det sådan, at nu er der flere, hvor jeg siger, at det er for langt over grænsen. Altså i starten havde jeg sådan, det er kun hvis de skriver, nu kommer jeg og slår dig ihjel, at de bliver slettet. Nu bliver de også slettet, hvis de siger, at du fortjener at dø, hvor man kan sige, det må man jo ellers godt mene, vi har ytringsfrihed. Men det er min stue, det der Facebook. Og jeg har på en eller anden måde også ansvar for, at der bliver talt nogenlunde ordentligt til hinanden derinde. Men det siger, når du siger før, nævner eksemplet med underskriftsindsamling mod offentlighedsloven, nævner eksemplet med Brorsons Kirke, så siger du mener stadigvæk, at de positive muligheder af nettet opvejer de negative. Altså det er klart, at nettet samtidig giver, nu har vi set hele den her USA-diskussion om overvågning og så videre, nettet giver samtidig nogle stater en helt enestående mulighed for at overvåge borgere. Sådan er det, og det må vi jo forholde os til og være bevidste om. Men det er, synes jeg, en enorm demokratisering, at man uden penge har mulighed for at komme ud til så mange mennesker. Ligesom at jeg jo på Facebook har mulighed for dialog. Altså, hvis jeg står 10 sekunder i TV-avisen, så er det jo en envejskommunikation. Og så kan man så kaste ting på fjernsynet og tænke, luk røven, Johanne, hvor er du åndssvær at høre på, men på Facebook kan man faktisk komme i dialog. Jeg synes, der er for mange politikere, der ikke bruger de sociale medier på den måde, altså ikke svarer på henvendelser, ikke går ind og tager debatterne, der ligger presmeddelelser på, så bliver det et lidt ligegyldigt medie, så kunne man lige så godt sige det alle mulige andre medier. Det er en mulighed. Før vi åbner her for spørgsmål og kommentarer til den her diskussion, så lad mig prøve at spørge dig, nu har vi jo fat i to politikere her, som er meget ude, som møder folk og som har en stor kontaktflade. Ser du, at de sociale medier og det, der foregår på dem, har forandret, skal vi sige, politik som sådan? Altså er der et andet rum, foregår der en anden meningsdannelse, det er et andet tempo, end det gjorde for 5 år siden? Eller er det noget snak?
Ja, det gør, at der foregår en anden meningsdannelse. Først og fremmest har politikerne jo, ligesom alle andre, har fået deres egen medier. Og det er jo en meget, meget væsentlig ny ting. Det er, at man nu, som Søren Pind, han behøver ikke blive interviewet mere. Han kan bare spyge ild ud hver eneste minut, hvis han har lyst til det. Og det er jo men så forpligter det jo også. Det er sådan set også det, som jeg tror er ved at gå op for jer. Det er, at hvis man er et medie, så er man også nødt til at redigere i mediet. Ja. Man er nødt til at gå ind og forholde sig til det, der faktisk bliver sagt på mediet. Man er nødt til at svare på det. Siger du til os, at I rent faktisk redigerer Nation? Det kan jeg love dig, Johan. Vil du med ind og kigge på det? Ja, det kan jeg love dig, vi gør. Men der er det omvendt. Altså, der sætter I alt det, der ikke er dødstrusler. Ja, fordi vi har valgt, at nationen skal være en stor dødstrussel. Ja. Sådan er det. Nej, men det er selvfølgelig sletter vi, og man skal selvfølgelig moderere på det, man gør, og det gør vi også. Så kan det være, at man har forskellige grænser. Jeg er sikker på, også når jeg ser Søren Pinds Facebook, han har andre grænser, end Johanne har på sin Facebook. Og sådan vil det jo være forskelligt. Men man er nødt til at forholde sig til det, der foregår, og man er nødt til selv at blive et medie, der fungerer som et medie, hvis man vil have sin egen kommunikationskanal. Alright, sidste spørgsmål, før vi går til sagen. Jeg skal lige høre først Søren og så Johanne. Har du fået et andet billede af, hvordan folk er, eller hvor vælgerne er, eller hvordan danskerne er af de sociale medier, eller var du i kontakt med så mange mennesker i forhold til det, er ikke overrasket dig? Nej, jeg har sådan set fået et endnu stærkere billede af, at danskere som flest, altså som folk, er et rart og begavet folk. Men at vi har den udfordring, at der er en minoritet, som sætter sig på debatten, og i høj grad er med til at lægge en tonalitet, som langt de fleste ikke vil være en del af. Og det har vi ikke fundet instrumenterne til endnu. Altså det sjove er, hvis man, apropos det der, du siger med medierne, ikke? Nu har man jo også en kanal, hvor folk kan skrive direkte til en, i stedet for at skrive på den offentlige Facebook. Og der får man ofte nogle meget interessante, lange breve om alle mulige ting, som folk jo førhen havde meget mere besvær med at tilkendegive over for politikere. Det er en stor og god demokratisering af vores debat. Og det, som irriterer mig, det er, der sidder vi, de næste 20 år ved vi har nogle kolossale opgaver, vi skal løfte. Kernen i det her folk er rigtig, rigtig godt. Men vi har en udfordring med, at det, som Dostojevskij kalder kældermennesket, for ofte sætter sig på debatten. Og det har vi ikke formået at håndtere med. Johanne, samme spørgsmål her. Har du et andet billede af folk? Har du et andet billede af demokratiet og et andet billede af Danmark, efter at de sociale medier kom? Nu er du så ung, så du kan jo næsten ikke huske, hvordan det var før. Nej, men det er bare det er et supplement til forsamlingshuset, ikke? Jo. Og det synes jeg er fint. I 2007, der blev jeg valgt til Folketinget, og Thor Pedersen han holdt sådan en tale for de nyvalgte folketingsmedlemmer, hvor han advarede imod, at man var på Facebook i Folketingssalen. Fordi og det sjove var, at hans argument var ikke, at man skulle følge med, fordi det er der aldrig nogen, der på den måde har gjort i Folketingssalen. Hans argument var, at Folketingssalen var for folketingsmedlemmer. Jeg synes jo, det er så skæv en tilgang til det der medie. Altså, jeg synes jo, det er fantastisk at kunne deltage i en anden debat i Folketingssalen, lægge et link ud til Folketings-TV, og så er der faktisk rigtig mange mennesker, som vælger at følge med. Som, altså, det er da så en fantastisk demokratisk mulighed. Så på den måde kan man sige, at man har fået udvidet forsamlingshuset, samtidig med, at man i højere grad har mulighed for at invitere forsamlingshuset indenfor. Alright, og så er det sagen. Op med poten. Spørgsmål, indlæg, kommentar. Til det, der er blevet sagt, eller det, der ikke er blevet sagt. Ja, den her der. Ja. Hvem fotograf? Jeg synes, debatten mangler... Hvad hedder du? Henrik Jørgen? Torkild? Jeg hedder Gunnar Brys. Nej. Yes, og jeg er kun, fordi jeg synes, det smager spændende. Yes. Jeg synes, at debatten hviler meget på de unges grundlag. De, der har en lidt anden hårfarve, kan man sige, på min alder, der er mange, der er rigtig forskrækket over debatten. Jamen, det er dig, der giver dem gode hår, det er ikke mig. Men jeg synes, der er rigtig mange i min generation, der er lidt forskrækket på den debat. Og det er rigtig synd,
fordi det er jo et fantastisk standpunkt. Fordi selvom man er min alder, så kan man jo stadigvæk godt have nogle synspunkter, som man har lyst til at dele med. Men hvad er det, der holder dem væk, tror du? Er det tonen, eller er det teknikken? Hvad holder dem væk? Det er teknikken først og fremmest. Fordi de er jo vant til at blive dårligt behandlet under alle omstændigheder. Så det tror jeg ikke på. Alright, flere indlæg, spørgsmål og kommentarer op til panelet. Poten i vejret. Det kan da godt være, at Folkemødet skal flytte til Vestjylland næste år. Ja, den her. Rejs om her. Søren fortalte om det manglende dislike-knap. Der findes jo rigtig mange andre medier på Facebook, som faktisk har den her knap, hvor man får en meget kvalificeret dislike. Rigtig godt eksempel er det. Er det et firben eller en gravhund? Okay. Det er et amerikansk website, der Reddit, som både har op og ned. Der får man faktisk en ret kvalificeret debat, fordi at de dårlige kommentarer bliver skrevet i gode kommentarer. Og det er virkelig bare et symptom på, at vi har virkelig bare overtaget et forkert medie til at være politiske medier, og vi har taget sådan en scorebog fra amerikanske universitetsstuderende. Den er altså helt der. Ja. Du tænker på Facebook i virkeligheden her, ikke? Ja. Okay. Men lad os lige prøve at tale om det, Søren. Hvad siger du? Fordi er det sådan i dag på nettet, at de steder, hvor der sker noget, inden for de genrer, som vi taler om her. Om det er på din Facebook-side, hvis du redigerer den, og du har fået dig en medie, som Poul sagde før, det er på Johannes, hvis hun gør det samme. Men at man har ikke rigtig set nye uafhængige forum, man har vel ikke set hos partierne heller i virkeligheden, at nettet er gået ind og erstattet den gamle partikultur, eller hvad? Altså, kan et website, eller Reddit, kan de her websites gå ind og erstatte partierne eller forsamlingshusene, eller vil det være noget andet? Der er i hvert fald ikke nogen tvivl om, at på sigt så vil vi se et kolossalt pres på dem, som Johanne benævner som dem, der bare lægger presmeddelelser ud. Som formodentlig er skrevet af nogle bureaukrater i partierne, som fuldstændig har ensrettet. Ja, jeg kigger på dig, Christian. Som fuldstændig har ensrettet politikken, og derved fjernet menneskene, de egentlig valgte mennesker, fra de budskab, man repræsenterer for vælgerbefolkningen. Og det betyder jo, altså... Det der tror jeg er udfordringen for det moderne demokrati, det bliver, eller måske ikke så meget udfordring, men det bliver i hvert fald et faktum, at mennesker, som kan kommunikere direkte, sådan har det jo i virkeligheden altid været, men det bliver bare endnu mere nu. Mennesker, som kan kommunikere direkte, svare hurtigt, være koncise i det, de fortæller, til en meget større flok, end det vi har været vant til. De vil blive ophøjet, hvorimod du vil se en proletarisering af resten. Ja, men er det hvad det gør ved partistrukturen, er jo faktisk ret interessant. Men det skulle gøre dig til kejser af universet. Nej, det var ikke mig selv, jeg talte om. Det var jo Johanne, jeg talte om. Kunne du ikke høre det? Men Søren, lad os lige høre, fordi jeg skal lige spørge dig, er det nu rigtigt, hvad du siger? Fordi hvis man skulle spille djævelens advokat over for det argument, så kan man sige, det passer ikke. Altså, der er politikere, som har en meget høj medieprofil, men hvor mange gange du er i tv, og hvor interessante holdninger du indtager som politiker, er vel ikke nødvendigvis et spørgsmål, om du bliver finansminister eller ej. Det er vel tydeligt også, at der er meget magtfulde folk i en virksomhedsregering og i tunge ministerier, der ikke medvirker i massemonopolet, som ikke medvirker i kender du typen, og som har fundet en anden vej til magt og indflydelse. Lige for en god ordens skyld, så sagde jeg nej tak til kender du typen. Ja. Bare lige så vi har det på plads. Det ville være alt for uhyggeligt, hvis folk så det. Alle statuerne af Ronald Reagan? Ja, blandt andet. Ja, hvis bare det var det. Og plastikflamingoerne? Nej, altså... men jeg tror ikke desto mindre, uanset hvad du siger, at det leverer et kolossalt pres på partisystemerne, fordi der kommer en diskrepans præcis imellem det, du beskriver, ja, og dem, som så er i forbindelse med vælgerne på en eller anden måde. Og det er en udfordring. Jeg tror ikke på, om 10, 15, 20 år, du kan være moderne politiker uden at have den forbindelse. Det tror jeg simpelthen ikke på. Og jeg tror, at de dele af partistrukturen, som ønsker at modvirke det, får nogle kolossale problemer og vil forrådne og dø. Det tror jeg. Okay, så lad os lige nu. Det du siger her, det rejser et spørgsmål eller to. Betyder det her, at det vi ser i øjeblikket, og med alt, hvad der er sket i dansk politik de sidste 3 år, det er ikke småting, hvor du kan være i tvivl om, hvorvidt man som politikere og som partier under et har særlig godt fat i vælgerne? Altså, har vi et kommunikationsnedbrud nu, som man skal begynde at kaste til at genopbygge? Er det du siger?
Det ved jeg faktisk ikke rigtigt, hvad jeg skal svare på. Jeg mener, vi er i gang med noget, som vi ikke har prøvet før. Ja. Og hvor det kan gå alle veje. Altså, men jeg tror ikke på den fremtidige insulering. Altså, der var en af de amerikanske præsidenter, som førte en valgkampagne kun ved at sidde på sin veranda. Det kan man teoretisk set gøre med Facebook og Twitter nu om dagen. Det er ikke det, jeg mener. Det tror jeg simpelthen ikke er muligt. Jeg tror, at vi har nået et niveau i vores demokratiske udvikling, hvor folk vil diskutere, hvor folk vil have indflydelse, hvor folk vil tales med, hvor der skal føres en samtale med, ikke til. Og det vi er ved at udvikle nu, det er hvordan, og udfordringen består i, at der er en bestemt fraktion, som har sat sig på den debat, som gør, at den bliver for grim til at alle vil deltage. Okay, Johanne? Om til det der med, at de, der har samme hårfarve som Søren, måske i mindre grad deltager, så vil jeg sige, det er jo faktisk, altså det der er sikkert nogle eksperter her, der ved mere om, men i Danmark er gennemsnitsalderen på Facebook, eller hvad skal man sige, det er meget spredt, der er mange forskellige mennesker på Facebook i Danmark, så er der sådan en helt anden digitaliseringsdiskussion, som handler om det er demokratisk, at man kun kan komme i forbindelse med myndighederne, hvis man kan finde ud af at bruge computer. Det synes jeg måske er en anden diskussion. Men jeg synes, det som du tager fat i er meget spændende. Jeg har ikke svaret på det. Hvorfor er det lige det Facebook, vi er havnet på, som jo på alle mulige måder er et problematisk medie, hvor at der er nogen, der har rettigheder over de billeder, vi lægger ind. Der er sådan set ret dårlig sikkerhed osv. Der er reklamer over det hele. Det synes jeg da også, det vil jeg da godt være fri for. Men hvordan pokker rykker vi folk? Jeg aner ikke, hvordan man gør, men det ville da være så dejligt, hvis vi sagde, lad os komme væk fra Facebook. Det er alt for åndssvagt med deres rettigheder og vores ting, og vi vil ikke have reklamer. Jeg ved bare ikke, hvordan man rykker folk fra et medie til et andet. Se, Johanne, fordi før vi går videre i forhold til, fordi den vil jeg gerne tage videre til Poul Madsen om et øjeblik, men det samme spørgsmål, som jeg lige stillede Søren. Altså, mange vælgere oplever en afkobling mellem det, de oplever som deres egen virkelighed, den politik, der bliver ført. Man kan sige, at der er politikere, der er partier herunder Enhedslisten, der bruger meget energi på og får meget taletid på ligesom at gå ud og sige, her ligger virkeligheden, her ligger vælgerne, og her ligger politikerne, som de lå før og som de ligger nu. Det er løftebrudsdiskussionen. Det er der, hvor vælgerne oplever, at de ikke får, hvad de har betalt for. Når Søren siger, man bliver nødt til at kunne kommunikere med vælgerne, man bliver nødt til at kunne sælge sine idéer, man bliver nødt til, og så efterfølgende må man tro, gøre det samme efter et valg, som man har lovet før valget. Prøv at sige et ord eller to om det, fordi er risikoen ikke, at man lige præcis får det modsatte, en opdeling mellem de politikere, der er i medierne og indtager klare synspunkter og kritiserer hinanden, og så de politikere, der får magten før eller siden, hvad enten det er djøffere, som kommer ind med de røde eller ind med de blå. Altså, med andre ord, du og Søren kan slås i medierne, men beslutningerne vil stadigvæk blive taget af Thor Petersen og Bjarne Corydon og djøfferne i Finansministeriet. Men det der med, hvad for nogle beslutninger, der bliver truffet, har jo også noget at gøre med, hvad for en dagsorden, der er i samfundet. Altså magt og magtudøvelse eller indflydelse er jo andet end at sidde og lave for livet. Altså, det er jo også at sætte dagsordner. Altså, vi kan tage dagpengediskussionen som et eksempel. Der var ikke særlig mange på Christiansborg, der havde lyst til at tale om det dagpengeproblem. Der var rigtig mange mennesker i samfundet, der havde lyst til at tale om det dagpengeproblem. Og der blev sat en dagsorden. Og det kan man jo blandt andet gøre igennem de sociale medier. Og der vil jeg igen pege på det der med, at altså for eksempel et parti som Enhedslisten, som jo ikke er i nærheden af Venstres budgetter til at lave kampagne for eksempel jo kan involvere en masse mennesker i kampagne via nettet. Altså en gratis metode, kan man sige, ikke? Eller en gratis kanal, hvad skal jeg sige. Ja. Men så siger du vel også, at den oplevelse, som mange mennesker havde før dagpengeindgrebet, det var lige præcis det der med at sige, når man altså her har man virkeligheden eller vælgerne, eller de løfter, der er blevet afgivet, og så har man sådan en djøflogik på den anden side. Du siger, det at dagpengeindgrebet kom, viser, at den offentlige debat fungerer, og man kan faktisk, hvad skal vi sige, mobilisere en dagsorden. Ja, jeg siger, at den djøflogik, du taler om, den bliver udfordret, når der er rigtig mange mennesker uden for Christiansborg, som synes, det er et stort problem, at Christiansborg slet ikke forholder sig til problemet. Okay. Og Facebook er en af de metoder, der er til at sætte dagsordner. Og det er en forholdsvis demokratisk metode. Vi kan også snakke med Facebook. Nettet. En demokratisk metode, fordi man har adgang til det, også selvom man ikke kan indrykke store annoncer. Poul Madsen, vi har jo der foregår altid mere end én ting i verden ad gangen, og det der jo er sket i de år, vi har været igennem her de sidste 4 år, det er i hvert fald 2 udviklinger, der er ramlet sammen. På den ene side har man den her nye offentlighed, den fungerer anderledes, nyhedscyklusen fungerer anderledes, medierne fungerer anderledes, politik spiller en helt anden rolle for pressen i dag, end det gjorde måske bare i virkeligheden for 3-4 år siden. Så
en ny kommunikationsform og en ny mediesituation, og 2 så en økonomisk krise, som i virkeligheden har overrasket politikerne et antal gange og sat en helt ny form for politisk dagsorden. Er det rigtigt, at den politiske debat var mere kvalificeret for 10 eller 20 år siden, når folk oplevede det? Nej, det tror jeg ikke på. Altså, det tror jeg simpelthen ikke på, at den var. Jeg tror tværtimod, at den er meget bedre nu. Og jeg tror sådan set, uden at jeg skal rådgive politikere om, hvad de skal gøre, så vil jeg sige, at man står ved sin vorden i forhold til at skabe en kvalificeret politisk debat på nettet. Et eksempel, noget så kedeligt som offentlighedslov. Noget af det allermest kedelige, man i hvert fald har sagt over for befolkningen, da Pernille Skipper var inde på Ekstrabladet og debatterede med folk i 1,5 time, jeg tror, der kom 400 kvalificerede spørgsmål til. Folk vil gerne debattere, hvis det foregår i et kvalificeret rum. Så er der den berømte Nation, og på Nationen, der har man faktisk indført det, du siger, nemlig både op og ned. Og det er der nogen, der lader sig styre efter, om den er op og ned. Jeg tror bare, at det der vil ske er, for 10 år siden var der ikke nogen, der talte om Facebook for alvor. Om 10 år er det ikke sikkert, at der er nogen, der overhovedet taler om Facebook. Og dagsordenen er ikke tabt, hverken for medierne, for debatten eller for noget som helst. Lige nu er den bare styret af noget, som var et scorested for et amerikansk universitet i sin oprindelse. Og der må man bare blive mere professionel i forhold til, hvordan man gør de her ting. Og derfor har de traditionelle medier, hvis de er i stand til at transformere, også en mulighed for at få de her nye rum og skabe dem, og politikerne har også de muligheder. Ja. Jamen jeg vil bare tilføje, altså man kan sige, der findes totalitære stater, diktaturer, hvor man jo gør alt, hvad man kan for at begrænse borgernes adgang til den her medier, eller til de her medier, eller til nettet, eller til at kunne kommunikere frit. Det synes jeg måske er et meget godt eksempel på, at de sociale medier kan noget og kan mobilisere og sætte dagsordner, ikke? Alright, Søren Pind, lad os lige tage offentlighedsloven en gang, fordi der kan man vel sige, i den udstrækning, at den er blevet solgt som, eller retfærdiggjort som et modtræk fra politikere og embedsfolk, der skal sørge for, at det politiske system har handlekraft tilbage i sig. Så kan man vel sige, at det er en kamp, man er dømt til at tabe, hvis Poul Madsen og Johannes Schmidt har ret i det, som de siger om, hvad det er for en positiv demokratisering, som nettet repræsenterer. Altså, man kan godt prøve fra politisk hold at holde information ud af det offentlige rum, men det vil før eller siden dukke op. Der vil være et krav om demokratisering, om indsigt og om viden, og som Poul Madsen siger, når sådan et emne kan mobilisere en sådan interesse, så er det måske i anerkendelse af, at det ved befolkningen. Altså, jeg vil sige, at de der 85.000 manifesterede sig i en protest på Christiansborg Slotsplads på 1.000 mennesker. Og det siger jeg på ingen måde for at forhåne de 1.000, der mødte op. Men jeg siger måske, at nettet også har gjort det nemmere at udtrykke sig, uden at man for alvor lægger handling. Og det kan man ikke lade være med andet end at sige, også indgår i politikernes overvejelser, når de forholder sig til en folkelig protest. Så I tog den ikke alvorligt? Sådan kan du ikke sige det, men du kan sige, at vi vidste godt, hvad de af os, som forsvarede den politiske handlekraft, gik ind og gjorde. Så I tog ikke protesten alvorligt? Du oplevede ikke en massiv folkelig protest? Nej, jeg oplevede bestemt ikke en massiv folkelig protest. Jeg oplevede en elitær protest fra dele af medierne og fra ekstremiteterne i det politiske miljø. Det var det, jeg oplevede. Men altså, det er jo bare min vurdering af det. Den kan sagtens være anderledes. Og derudover, så, jeg så en råbende, spyttende K.R. Skov på Christiansborg Slotsplads stå med håret, der skridtede i alle retninger, og stå og sige, at det var helt forfærdeligt, og nu ville alting bryde under, og det hele var rejsesfuldt og sådan noget. Og man må vel egentlig bare sige, når man kigger på vores lille land, så eksisterer det jo altså endnu. Må jeg så sige, at det der med før eller siden er sådan set ret vigtigt. Fordi præcis i forhold til, hvis vi nu skal være saglige i forhold til offentlighedsloven, så det at ministre kan nu få lov til med embedsmænd, med partifæller, med folketingsmedlemmer at drøfte, hvad de gerne vil politisk, uden at det naturligt i det øjeblik, det sker, nærmest bliver en del af den offentlige debat. Det tror jeg er rigtig, rigtig godt. Og det så måske kan komme frem senere. Det er jo det, jeg ikke har forstået i hele debatten om offentlighedsloven. At man ikke i stedet for at bruge kræfter på at diskutere arkivloven og sige, for eksempel, når en regering går af, så må man se alle papirerne. Det er en anden ting. Men Søren Pind, hvordan hænger det her sammen? Fordi du har lige for et øjeblik siden sagt, at i partierne vil de folk, der ikke kommunikerer offentligt, de vil komme under pres. Og de politikere, der kan kommunikere offentligt og kommunikere direkte med et stort publikum, de kommer til at vinde og score point. Og de vil vinde, kan man sige, i den politiske virkelighed, vi er på vej ind i. De embedsfolk,
der nu risikerer at blive taget til indtægt for beslutninger, som de ikke er enige i, og som føler, at de er blevet rullet over i beslutningsprocesser rundt omkring, de vil vel bare finde nye måder at blive whistleblowers på. Vi lever vel i en whistleblower-æra, hvor det du kommer til at se, det er, at danske embedsmænd vil lave modtræk, og så vil de finde måder at bringe præcis alle de oplysninger ud i offentligheden på, som I prøver at forhindre dem i at dele med os. Jeg tror faktisk tværtimod, at mange i embedsmandsstanden er enige i, at man skal beskytte ikke den politiske beslutning, men diskussionen om, hvad det egentlig er, vi skal. Tag nu Astrid Krag for eksempel. Altså, hvordan i himlens rigere lande kan den offentlige debat ende med, at hun må offentliggøre et notat, som viser, at en mulig, jeg anser det ikke for muligt, men et muligt skridt for regeringen vil være at fratage de praktiserende lægers organisation forhandlingsretten. Når det er fuldstændig utopisk, det sker, og i pressen bliver det udlagt, som om det kommer til at ske. Lad mig lige få et svar på spørgsmålet. Det vil sige, at du tror, at embedsmændene vil være loyale over for politikerne? Nej, ja og nej. Fordi vi skal have loyale embedsmænd. Men selvfølgelig skal vi også have whistleblowers, når det for eksempel kommer til det, vi har set her for ganske nylig. For eksempel det, vi ser fra Hongkong og den slags ting. Det er jo vigtigt. Så du siger, okay, ja, godt. Jeg mener bare, at man har undervurderet, hvad whistleblowers kommer til at betyde hele tiden. Så du siger, så kommer åbenheden... Men det har jo ikke noget med den politiske beslutningsproces. Jamen, jeg skal bare høre, så kommer demokratiet og åbenheden og offentlighedens indsigt i de her spørgsmål, så kommer den til at stå og falde med, at der er embedsmænd, der vil risikere deres karriere og deres pensionsplan på at gå ud og fortælle offentligheden ting, som vi prøver at hænge. Det har den jo sådan set hele tiden gjort. Alright, Johan Schmidt-Nielsen. Jeg synes, det er blandt to ting, eller jeg ved ikke, om der er nogen, der siger det, men hvis det bliver sagt, at pyt med den offentlighedslov, som jo gør det sværere for borgere at få indsigt i, hvad det er for nogle beslutninger, der bliver truffet, hvad grundlaget er for at beslutte dem. Pyt med det, fordi vi har jo internettet. Det synes jeg er en vildt underlig sammenkobling. Men i forhold til den der whistleblower-diskussion, så er noget af det, som nettet jo kan, at give mulighed for at dele helt ekstremt store mængder data med en masse mennesker. Så på den måde, og det har vi jo set, det har vi set lige nu faktisk, på den måde ligger der jo altså også et potentiale, som har været sværere tilgængeligt før, fordi men det argument, nu må jeg så i Morten Bødskovs fravær, jo så prøve at repræsentere hans... Vil du være Morten Bødskov? Det tror jeg selv for mig ville være for hård en straf. Det jeg ville sige skulle være, og det er sådan lidt i lyset af det, som Søren Pind lige sagde i forhold til at forklare og forsvare den politiske handlekraft. Altså, når man oplever, og det oplever ministerier jo et pres for pressen, et pres for offentligheden, at alle beslutninger, alle detaljer i alle beslutninger kan blive udstillet hele tiden, Johan Schmidt. Er der så ikke en idé i at sige, godt, når nu vi har nettet og de her whistleblowers og big data og alt det, du lige har beskrevet, så må vi sørge for, at der er et politisk system, der kan være beslutningsstændigt. Altså i hvert fald kan man aldrig... Jeg gjorde det bedre, end Morten Bødskov har gjort det nu, ikke? Ja, det synes jeg jo, måske. Du sagde, der var flere ord i hvert fald, men man kan jo... Jeg synes, det er ikke så svært, kan man sige. Nej, det er ikke så svært. Men det er jo et helt vildt argument at sige, jamen vi kan godt begrænse åbenheden, hvilket må jeg sige er et, synes jeg, voldsomt skridt at tage et demokrati, at sige, nu går vi ikke i retning af mere åbenhed, vi går i retning af mere lukkethed. Men at skulle forsvare det med argumentet, jamen det kan jo være, at der er nogen, der bryder loven og går ud med nogle informationer hemmeligt, fordi de har nettet som mulighed til det. Det er jo, synes jeg, en vanvittig argumentation. Og jeg synes jo i forhold til offentlighedsloven, at det er påfaldende, at ikke en eneste af de mennesker, som i Folketingssalen har stemt for den her offentlighedslov, er kommet, når man har spurgt dem, kommet med et konkret eksempel på viden, som borgerne har fået, som de synes, det var forkert, at borgerne fik adgang til det. Men du siger så faktisk nu, at du synes, at Astrid Krag er... Alright, okay. Spørgsmål, indlæg, kommentarer fra salen. Op med poten, så får I taletid. For en debat om åbenhed, demokrati og ytringsfrihed, vil jeg sige, at det er forbløffende. Der var en herre. Værsgo. Så jeg hørte dig før sige, at omkring offentlighedsloven, at de der cirka 85.000, der havde skrevet under omkring protestindsamling på Facebook, de er formentlig enten til medierne eller en mere ekstrem gruppe af ønsker. Er det rigtigt forstået? Nej, det hørte du mig ikke sige. Jeg blev spurgt om, hvordan jeg oplevede det. Og det jeg oplevede på Christiansborg, det var, at det var en uheldig alliance mellem dele af det politiske miljø, som man jo alt efter temperament kan betegne, som man nu vil,
og medierne, som så piskede noget op. Nej, du er ikke medierne, Gullok. Nu du kalder mig gråhår hele tiden, så vil jeg også have lov. Men det var min oplevelse. Jeg udtrykte præcis min respekt for dem, der mødte op, og dem, der skrev under. Men at hævde, at der var tale om en folkelig proteststorm, som her bliver sagt, det synes jeg alligevel det er stærke sager. Jeg synes, når man oplevede lærerne for eksempel, der stillede virkelig stærkt på Christiansborg Slotsplads, og også, måske skal man ikke bruge så mange kræfter på at graduere det, men jeg blev spurgt om min oplevelse, og det var min oplevelse. Men så de 85.000 var ikke folkelige, eller hvad? Må jeg kan også lige sige, Søren, jeg forstår ikke helt ræsonnementet, fordi prøv at høre, hvis du nu ikke i politik havde noget som helst, du er politiker, embedsmændene lægger nogle ting frem for dig, det er dig, der træffer en politisk beslutning om, det de lægger frem for dig skal være politik, eller det skal bare være et stykke papir. Hvad er lige problemet ved, at vi som borgere i det her land bliver klogere på, hvad fakta er, og så dermed kan se overbygningen, nemlig hvad politik er? Det er simpelthen det, jeg ikke forstår. Og så vil jeg bare sige, hele den der horski-snorski ting i forhold til protestens størrelse, det bliver din død, kammerat. Hvis det er sådan, at du ikke tager det alvorligt. Fordi det er muligt, at du ser flere lærere, de skulle heller ikke på arbejde. Så derfor var de sådan set nede på Slotspladsen dernede. Men det her var en protest. Det er muligt, den ikke har det store folkelige rod, men den har eddermame et rod i en generation, som ikke forstår, at politikere vil slutte sig mere omkring sig selv, i stedet for at åbne det. Og det er jo noget brøv, det der med whistleblowers. Altså, hallo, vi skal vel ikke skabe et system, så den eneste måde, man kan komme til sin ret, er ved, at man bryder loven og bliver whistleblower. Søren Pind. Nu har Ekstrabladet prøvet at slå mig ihjel flere gange, end som så, at jeg kan garantere dig for en ting. Det er ikke offentlighedsloven, der bliver min død. Altså, det bliver jeg nødt til at sige til dig. Det tror jeg simpelthen ikke på. Og essensen er vel også, at pressen har jo, og heldigvis for det, i meget høj grad adgang til den danske offentlige forvaltning. Og det, man diskuterede i den her sammenhæng, det var om det rum, hvor en minister sidder og diskuterer, hvad kunne jeg godt tænke mig, hvad er muligt, hvad er ikke muligt. Om det rum skal være 100% åbent og gennemsigtigt som et akvarium, eller om man må holde de drøftelser for sig selv. Og så skal selvfølgelig beslutningerne være fuldstændig offentligt tilgængelige. Og der mener jeg altså det sidste, fordi jeg i virkeligheden mener, at det vi har set de sidste 10, 15, 20 år, det har været en svækkelse af vores demokrati. Det har været det, jeg kalder en kvotropificering. Altså, Kvortrup har jo selv udtalt til medierne, til DSB's blad her nu, at han ikke interesserer sig et kvæk for substans. Han kunne aldrig drømme om at læse arbejdsmarkedet. Ud at se. Nå ja, så jeg interesserer mig ikke så meget for populære medier. Du er fra BT, ikke? Jeg kan ikke huske det. Nå, det var altså... Jo, altså i hvert fald når vi sidder i regeringen. Nå, det var mig. Ja. Hey! Jeg synes, det er useriøst at sige, at det handler om, hvad siger du, kvotropisering? Altså, hvad har vi af eksempler på sager? Tamilsagen, skattesagen, der er noget med tuneserne, der skulle... Altså, mener, at det er kvotropisering, at man vælger... Men det er som om, for eksempel den her Helle Thornings skattesag. Det er som om, at nogen... Vi kan også vælge at kalde den Troels Lund Poulsens skattesag, hvis vi har lyst. Ja. Jeg kalder den Helle Thornings skattesag. Så kan man kan jo sagtens vælge at tro på, at fordi et eller andet obskurt referat ikke er blevet kommet frem i forbindelse med en aktindsigt, at så var hele undersøgelseskommissionen ikke blevet nedsat. Nu er det bare sådan, at da det kom til offentlighedens kendskab, at et dokument ubetvivligt er blevet lækket omkring oppositionssted, så nedsatte man en undersøgelseskommission. Men Søren Pind, jeg lige prøver at holde fast i, at du taler om en kvotropisering af det danske demokrati, altså at pressen formoder... Den danske offentlige debat. Af den danske offentlige debat. Det påvirker alt andet lige demokrati. Alright, det var dybest set det, jeg så citerede dig for at sige. Tak. Du siger, og det er fordi, at der er en journalistik, som er overfladisk, sensationsjagende og personfikseret, ikke? Tag nu her sidste år, hvor vi stod her på Folkemødet. Det eneste dækningen handlede om, det var, nu var Venstre ude, nu var Venstre inde i skatteforhandling, nu var Venstre ude, nu var Venstre inde i skatteforhandling. Hvad endte det med? Venstre indgik selvfølgelig et skatteforlig, men hvis du har ret i den kvotropisering, har skattesagen så ikke
til al tydelighed nu vist én ting, nemlig at hvis der var noget, der interesserede ledende medlemmer af Venstre i den periode, så var det Helle Thorning-Schmidts skattesag. Altså personfikseringen, skandalefikseringen, kan vel lige så godt komme fra det politiske system og fra jeres forsøg på at vriste regeringsmagten fra hinanden, som den vil komme fra Henrik Qvortrup. Der er kun 2 ting at sige om det. For det første. Ja, det har Venstre, ja. Nej, overhovedet ikke. Det har Venstres formand fuldstændig klart forholdt sig til. Hvis der er nogen fra Venstre, der på nogen måde har medvirket til et læk af oppositionslederens skattedokumenter, så har vedkommende ingen fremtid, eller nogen som helst ting at gøre i Venstre. Og det andet er, at så snart det her stod klart, bliver der nedsat en undersøgelseskommission. Men det er, hvad der er, og det kan du ikke polemisere. Nej, det polemiserer jeg. Jeg sagde bare, Søren Pind, du siger, at medierne kører skandalesager, personsager osv., så konstaterer jeg bare, at det, som skattesagen har bevist, hvad enten lige meget hvilke ordre, der er blevet givet implicit eller eksplicit, så der i hvert fald vist, at ledende medlemmer af Venstre tog en meget stærk interesse i oppositionslederens skatteforhold. Ja eller nej? Jamen, du stiller mig et spørgsmål, og du får svar, som du spørger. Ja, du kan svare ja, eller du kan svare nej. Sagen er jo meget enig i den, at det får vi jo et svar på, når hele undersøgelseskommissionen er færdig med sin sag. Alright, Johan Schmidt Nielsen. Jeg synes bare, at argumenterne bliver ringere og ringere. Altså nu er argumentet for, at man skal begrænse offentlighedens adgang til at følge med i, hvad der sker, at journalisterne er sådan lidt useriøse og dårlige. Så er man med ude på en glidebane. Hvis man som magthaver begynder at sige, at jeg synes, journalisterne er så irriterende, så nu synes jeg, at det er rimeligt, at jeg begrænser borgernes adgang til, hvad der foregår. Det er med et dårligt argument. Søren Pind, kort og fint. Jeg synes, at det er alt for overset, at ministrene udspringer af et flertal i Folketinget, og at de skal have mulighed for at sætte en kurs, som man så selvfølgelig lægger offentligt frem, uden at alle mulige absurditeter om påstået, hvad de vil. For eksempel at fratage de praktiserende lægers organisation forhandlingsretten, som ingen fugls føde har på, eller da Connie Hedegaard lige pludselig skulle tvinge til at offentliggøre en mail til den konservative folketingsgruppe. Altså en minister må have lov til at tale sin partifølger. Men jeg vil for eksempel rigtig gerne have at vide, om en minister, som går ud med en eller anden kontroversiel lov, og som måske ender med at blive, at sige, det går ikke alligevel, om den minister er blevet advaret af sine embedsmænd, inden han eller hun besluttede sig for at lave den lov. Altså der er hele Claus Hjort-sagen, der sender syge mennesker i aktivering. Spørgsmål, indlæg, kommentarer. Nu begynder tiden at løbe en lille smule. Den her igen, værsgo. Nu har jeg ikke været til en debat her til Folkemødet, hvor det ikke er endt i det der hul, der hedder offentlighedsloven. Hvor mange debatter har du været til i år, vil jeg sige? Er det rigtigt? Hold kæft. Men jeg vil bare gerne tilbage på sporet, som handlede om ja. Og der kan man sige, det der sker lige nu, det er, at der er sådan en tendens til, at vi skal overvåge befolkningen, men vi må ikke sådan kigge tilbage på, hvad politikerne laver. Det er som også Morten Bødskov, der vil have det ikke, det er både nok. Nu er det dejligt til at være offentlighedsloven. Den der snak om, at der er så meget data, der kan blive tilgængeligt, der er så meget information, der kan blive tilgængeligt, og vi kan lære rigtig meget af, for eksempel at pladebranchen har gjort forkert de sidste 10 år, vi har prøvet at lukke ned for den her data. I stedet for ligesom at prøve at gøre det tilgængeligt og få en ny model på noget. Og kunne man tænke, at det politiske system skal gøre det samme. Der er mulighed for så meget åbenhed. Lad os åbne op, lad os gøre systemet mere gennemskueligt, lad os gøre det lettere at deltage i processen. Alright, jeg vil lige se, om der er andre spørgsmål, indlæg og kommentarer at få ind her. På sagen, nogle af de ting, der er blevet diskuteret og sagt. Lad mig lige prøve på Mads. Jeg vil gerne lige springe tilbage til dig her de næste 10 minutter. Fordi det er jo også et spørgsmål omkring offentligheden. Nej, det er ikke 10 minutter til dig, naturligvis alene. Jeg starter de næste til, hvilket ordkløveri, jeg aldrig vil. Nå, jeg vil gerne starte med dig, den næste blok af 10 minutters varighed. Fordi, når du nu siger før, når I tager Pernille Skipper ind der, 400 kvalificerede spørgsmål til en diskussion om offentlighedsloven. Samtidig oplever man jo, det er ikke nogen hemmelighed, at dagbladene kæmper med et oplagsfald og nu også et læsertalsfald, som ikke har noget som helst fortilfælde. Det gælder formiddagsbladene, det gælder BT Ekstrabladet i særlig grad, men resten af aviserne bliver trukket med ned. Hvor er offentligheden om 5 år? Altså, for 10 år siden, der kunne man sige, hvis noget havde været TV2-nyhederne kl. 19, så vidste alle det, fordi TV2-nyhederne havde over 1 million seere. I øjeblikket kæmper de for at nå op på 0,5 million seere. Så seerne går fra aviserne, seerne går fra de store tv-kanaler, medmindre de selvfølgelig laver kvalificeret kreative modtræk for at forhindre det. Og generelt ser man en fragmentering ikke bare i Danmark, men i et hvert andet land i verden. Hvad betyder det for den politiske debat? Jamen det betyder, at det der bliver den reelle debat, det bliver det folk gider debattere.
Og det folk gider dele med hinanden. Så jo sværere Ekstrabladet bliver, jo bedre er det for demokratiet. Nej, for det kommer til at foregå på Ekstrabladet. Det gør det sådan set allerede i dag. Og det er jo sådan set en af de ting, der er sket, det er, at hvis folk ikke gider dele det, de siger med nogle andre, så eksisterer det ikke. Og det vil sige, at Søren Pind og Johanne kan stå og debattere nok så meget inde i Folketinget, men hvis der ikke er nogen, der gider dele det på nettet med hinanden, debattere videre på det, så er det ikke en sag. Og den udvikling vil man sådan set bare se eskalere, og så kan politikerne deltage i det, og det er der nogen, der gør, og dem, der ikke deltager i det, vil sådan set blive hægtet af. Søren Pind, lad os lige prøve at høre her, at det er et problem. Altså hvis man nu tager USA som fortilfælde her, så må man konstatere, at det i dag er det svært at pege på en avis eller på et tv-program, som er dagsordenssættende for den politiske debat i USA. Hvis man skal gøre det, så skal man pludselig ned med nogle meget, meget lange lister og mange kvalificeringer for at sige, men det er vist nok der, at vi finder ud af, hvad vi i grunden taler om. Uden at sammenligne direkte, kan man sige, at den fragmentering er i fuld fart på vej. Er det et problem for demokratiet, eller er det bare en ny udvikling, en ny fase, hvor vi ikke længere har store landsdækkende aviser for eksempel, og sådan er det? Jamen, 2 ting. For det første, så tror jeg ikke, det er et problem for alle politikere, at en ting ikke bliver en sag. Altså tværtimod tror jeg egentlig, at der er et stort flertal i den danske befolkning, som har den tilgang til det, og langt størstedelen, det må I altså klare, det har vi valgt jer tiltager af det, vi behøver egentlig ikke at høre så meget om det. Og så er der selvfølgelig sagerne. Det er 2 forskellige ting. Og så kommer du til spørgsmålet om medierne og fremtidens demokratiske dagsorden. Jeg tror stadigvæk på, at mange mennesker, ikke alle, men jeg tror stadigvæk på, at mange mennesker gerne vil have det, man lidt naivt måske kalder et ordnet nyhedsbillede. Altså jeg tror, at det vi ser lige nu, det er anarki. Og det har det jo altid med at blive afløst af orden. Altså, sådan har verden jo skiftevis udviklet sig. Anarki, orden, anarki, orden, anarki, orden. Og det medie, det bladhus, hvad det nu måtte være, som først kan finde ud af at strukturere sit tilbud til mennesker tilpasset, hvor man får, om jeg så må sige, den orden, man vil have, det vil komme til at blive meget, meget stort. Okay, konkret spørgsmål, før jeg går til Johanne, hun får det samme. Konkret spørgsmål. Hvilke journalister, hvilke redaktører på hvilke medier i Danmark i dag har en særlig rolle i at sætte dagsordenen? Nu brugte jeg eksempel før med TV2-nyhederne, som har tabt kolossalt mange. Sikkert, der er en hvilken som helst avis, man kan nævne, går meget ned. Hvem sætter dagsordenen i dag så i medierne? Jeg tror faktisk, det er de lidt mere... Jeg tror overvejende set, at vi lever i en tid, hvor der hele tiden sker et eller andet, som gør, at vi er blevet dels averse mod skandaler, enkeltsager, ting. Og jeg hørte en undersøgelse forleden dag, som Frederik Preisler fortalte mig om fra Reklamebureauet, som siger, hvis man for 20 år siden spurgte et menneske, hvor mange reklamer kan du huske, så ville vedkommende, når det blev præsenteret for dem, cirka kunne huske 25%. I dag er det 2. Det vil sige, at vi har oprettet nogle filtre omkring os selv, der gør, at vi lukker os af for ting, vi ikke gider at høre på. Og derfor tror jeg, at de medier, som i fremtiden kommer til at sætte dagsordenen, det bliver de fordybende medier, de langsigtede medier. Ikke for at nævne dit eget ræson, fordi det er jo i sin... Nej, nu har det lige kørt nogle år, men altså Weekendavisen, de der ting, som sætter en mere dybsindig i virkeligheden. Jeg synes, det var en rigtig rækkefølge, du valgte. Ja, det tænkte jeg nok. Men fordi det er den eneste nyhederne flimrer forbi. Men med al respekt for Weekendavisen, så det er vel ikke sådan, situationen er i dag. Weekendavisen er vel ikke dagsordenen? Nej, men vores problem består i, apropos de sociale medier, vi ved jo alting, når det sker. Når der sker noget på Tahrirpladsen, så ser vi det på Twitter. Men når du ikke giver, et konkret spørgsmål, et konkret svar på spørgsmål om, hvem der sætter dagsordenen i dag, er det så fordi, du ikke har et svar? Jeg tror, at det her det lyder forfærdeligt, men jeg tror dels, naivt i hvert fald, jeg tror dels folket sætter dagsordenen, og så tror jeg udvalgte politikere, som evner at kommunikere, sætter dagsordenen. Alright, Johanne Schmidt-Nielsen, samme spørgsmål. Hvem sætter dagsordenen? Jamen, jeg ved ikke, om jeg synes, at det er rigtigt i Danmark. Det kan godt være, at det er en... det ved jeg ikke. Jeg er ikke fremtidsforsker. Det kan godt være, at udviklingen går den vej, men tv-serien Borgen, for eksempel, ikke? Alle mennesker, eller i hvert fald rigtig mange, diskuterede prostitution, efter der havde været et afsnit om prostitution. Der var også et afsnit, som handlede om antibiotika i svin, så vidt jeg husker. Det startede en kæmpe debat om... Altså, så på den måde er der jo medier, som rigtig mange mennesker i... altså jeg ved ikke, om jeg synes, du har ret i, at det danske mediebillede er sådan, at der ikke længere er noget, vi alle sammen... Det er bare Adam Prise, der har aflyst på massen. Det er det, du siger. Man kan sige, ja. Hvem sætter dagsordenen i Danmark? Adam Prise og det radikale venstre. Ja, og...
må ikke lige sige en ting til det her. Det er jo fint, at i virkeligheden en debat bliver sat af nogle andre. Det handler om, tror jeg, fremadrettet, det er, hvem kan samle den op? Altså, hvem vil være i stand til at... Så du siger, at Ekstrabladet har opgivet at sætte debatten? Nej, Clement, du er en dejlig polemiker. Jeg elsker dig meget højt for det, men du har ikke ret. Nej. Og sådan er det. Virkeligheden vil være, at dem, der starter debatten, er ikke nødvendigvis dem, det plejer at være, men dem, der er i stand til at samle den op, vil være dem, der kører med tråden. Alright, spørgsmål, indlæg, kommentarer fra salen, og vi nærmer os snart de sidste muligheder for at stille spørgsmål til det, der er et enestående panel i Danmark. Og nu vil vi opgaven på jer, mine damer og herrer, fordi nu skal vi have jer på. Ja? Det er fordi, jeg stadigvæk så gerne vil høre, hvordan det er retningslinjerne er inde på Nationen.dk. Fordi du siger, altså jeg synes jo det, har I prøvet, er nogen, der har været inde på Nationen.dk på Ekstrabladet? Det er sådan, at man får ondt, man tænker, at det er Danmark, det der, ikke? Og man tænker, hvordan har de kunne, man tænker, er det rokokopost eller sådan, hvordan de kunne samle de der mennesker på et sted, ikke? Så vil du ikke nok fortælle, hvad er det for nogle retningslinjer, I har? Prøv at høre. Jeg kan godt forstå, at du måske er lidt skræmt af det. Det er der sådan set mange andre, der også er. Men prøv at høre, der er faktisk nogle mennesker, der mener noget med det, de gør der. Så kan de få lov at debattere i det forum, der er der. Og jeg spørger bare til jeres retningslinjer. Retningslinjer er, at hvis man groft krænker andre mennesker, så bliver det selvfølgelig sorteret fra. Og man kan anmelde hinanden, hvilket de gør i stor stil. Og man kan sådan set anmelde til moderator, og man kan både sige op og ned. Og jeg må nødt til at sige ting, det er, at man kan have weekendavis, man kan have alt muligt andet. Men det her er også Danmark. Og det her er også den del, som I er nødt til at forholde jer til. Enig. Men altså, der er jo andre medier, nu spørger jeg interesse, der er jo andre medier på nettet, for eksempel Politiken, så vidt jeg husker også Berlingske, som fordi de synes, at de debatter, der var på nettet, blev for racistiske, eller altså der var for mange injurier osv., så har de valgt at sige, at man kan ikke skrive anonymt. De siger, at de mener, at det kvalificerer den demokratiske debat, at man ikke kan gemme sig bag et eller andet anonymt. Jo, men det er nu... Hvad for nogle overvejelser? Jamen, de overvejelser, vi gør os omkring det her, det er, at jeg kan sagtens forestille mig, at vi vil have et forum på Ekstrabladet af samme karakter, som f.eks. Politiken og Berlingske har. Men at det kan jo ikke nytte noget, at man kun debatterer med sin egen ligesindede i reservatet. Og det er sådan set hele overvejelsen, det er, at det kan ikke nytte noget, at vi alle sammen i Danmark kun vil debattere med dem, som i øvrigt er ligesom os selv. Alright, Søren Pind, nu vil jeg gerne høre, hvor er partiet så henne i det? Fordi der var i hvert fald forestillingen om for 20 år siden, at den der debat, som Poul Madsen beskriver, den foregik i forsamlingshuset, den foregik i partiet, i partiforeningen, der mødte man op osv. Har Facebook eller Ekstrabladet, hvis det lykkes, det som Poul Madsen beskriver, erstattet partierne? Ej, det håber jeg sgu godt nok ikke. Altså, ej, det tror jeg ikke, og jeg tror, man vil konstant have brug for at have rum og fællesskaber, som ud fra et ideologisk grundlag dels diskuterer politik i forhold til partiprogrammer, og dels diskuterer det i forhold til udvælgelse af de kandidater, som skal stilles op. Men derfor kan man jo sagtens forestille sig, at man anvender det her kommunikationsværktøj på en helt ny måde til at give partimedlemmer indflydelse på, til at åbne for... Altså jeg tror i hvert fald ikke på, og det kan sagtens være til fejl, men jeg tror ikke på, at man i længden kan føre en politik, hvor man ikke åbner den politiske debat mere, end vi gør i Danmark i forhold til både almindelige mennesker og partimedlemmer. Det tror jeg simpelthen ikke. Og hvor er det vildt, man kan sige det, når man lige har siddet nede i Folketingssalen og trykket på den grønne knap, da offentlighedsloven blev vedtaget. Det kan man sagtens. Det kan man sagtens, fordi det handler om at styrke demokratiet. Men du ser vel også en anden ting, Søren, i det du lige sagde der. Dermed siger du vel også, at man kan ikke længere i partier have det, som vel har præget mange af de danske partier, ingen nævnt, ingen glemt, nemlig en kultur, hvor man ikke har turde tage en intern debat om politiske prioriteringer og svære valg, af frygt for, at de skulle blive fortolket af pressen som tegn på splittelse. Jeg tror i hvert fald, at jeg kan jo sammenligne, fordi jeg har både været med i Venstre under Uffe og Anders Fogh Rasmussen, og også senere. Og man kan vel sige, at Uffe blev ikke statsminister. Jo, heldigvis for det. Uffe blev ikke statsminister, blandt andet fordi, altså, det er i hvert fald nogen, der hævder, på grund af, at der var for meget dit og dat. Og Anders Fogh hævdes jo at være blevet statsminister. Undskyld, hvad betyder det, at der var for meget dit og dat? Nå, men altså, det hævdes jo for eksempel, at det var på grund af manglende disciplin, dels i forhold til det der med lejeværdien, og i forhold til imødegåelse af annoncen omkring hans hus, etc. Det er der nogen, der påstår.
Og så ser man samtidig så få, som kommer til, som jo er langt mere kontrolleret, som styrer, planlægger, tilrettelægger. Og der må man vel sige, at hver periode havde sin tid. Og spørgsmålet er jo, i forrige dage tror jeg i hvert fald ikke på, at man kan tilrettelægge en politisk proces. Der er en tid til at fødes og en tid til at dø. Der er præcis. Der er en tid til at hade Clement, og så er der en tid til at elske Johanne. Og det står nemlig skrevet, og det kan man altid sige. Men sagen er, at vi bliver nødt til at åbne den politiske debat i erkendelse af, at vores fællesskab og forbundenhed har fået en anden dimension i skikkelse af internettet. Og jeg kan ikke sige det mindre forblommet, end jeg gør, men det er altså rigtigt. Alright, okay, der var en herre her. Et spørgsmål her, den her, værsgo. Til det, du siger der, Søren, så passer mit spørgsmål meget godt. Hvis nu jeg spørger på Facebook, Ja. et eller andet til jer, er det så jer, der svarer, eller direkte? Du sagde det, at nogle ubehagelige spørgsmål nogle gange, I svarer direkte, også selvom jeg ikke er enig med jer. Johan Schmidt? Og hvor højt i hierarki kommer man, hvor man ikke begynder at svare ham folk til at svare, eller? Altså, jeg svarer selv og skriver selv alt på min Facebook-profil, men den er nu oppe over 80.000 brugere, og det gør, at der kommer så mange kommentarer og spørgsmål, at jeg ikke kan nå at svare på alting. Jeg skrev noget om amning forleden, der kommer over 1000 kommentarer til det, ikke? Altså, så kan jeg ikke selv, altså der er ikke timer nok i døgnet. Og jeg vælger også ud sådan, at hvis der er nogen, hvis jeg har svaret på det længere op i tråden, så gider jeg ikke sidde og svare igen, så må folk lige læse tråden færdig, ikke? I forhold til, hvor uenig man må være, man må gerne være uenig, men hvis folk sviner til enten mig eller andre brugere i en grad, som man aldrig nogensinde ville acceptere, hvis man stod over for hinanden, så siger jeg fred være med dig, så får du ikke noget svar, eller skriver, tror du virkelig, du får et svar, når du skriver sådan der? Alright, jeg vil lige se på arrangøren her. 5 minutter mere, Martin, efter det tidsplanen siger. Det er på det lav. Spørgsmål, ikke kommentar. Jeg er meget kort, og så helst den her. Værsgo. Jeg vil sige, at jeg svarer også på de ting, jeg får. Jeg kan ikke svare på alt. Der er også ting, jeg bevidst fravælger at svare på. Det er som om, efter vi opfandt e-mailen, så forventer folk, altså, jeg ved ikke, hvor mange e-mails. Hvor mange e-mails får du om dagen? 500. Hvor mange får du? Det samme. Det er uoverkommeligt, og det værste af det hele er jo, at vi har udviklet en eller anden kultur, hvor folk mener sig berettiget til at få et svar. Og der har jeg altså valgt en hård linje, hvor jeg på min mail for eksempel, der skriver jeg, jamen ved du hvad, altså hvis du mener det er alvorligt, skriv mig et brev, og ellers så kan jeg desværre ikke overkomme alt, og så må jeg udvælge. Og det samme gælder også på min Facebook, fordi det her er også en del af den kultur. Så man kan sige, at du bruger den samme strategi over for dine Facebook-venner, som du gør over for journalister, for eksempel. Du vælger ligesom, hvad du ønsker at svare på. Ja. Alright, der var et spørgsmål mere. Her, den her. Det er mig, der vælger. Ja, helt med. Værsgo, den her, yes. Godt spørgsmål, Poul. Værsgo. Jeg synes, at det er vidunderligt, at politikerne taler direkte med vælgerne. Det tror jeg, man har brug for en hel del år, at det kommer til at foregå på den måde. Jeg mener ikke, at det nødvendigvis gør, at medierne dør. Vi ikke har aviser, eller vi ikke har nyhedsudsendelser på tv. Jeg tror ligesom Søren, at der er brug for nogen, som er i stand til at udvælge et professionelt nyhedsbillede, som kan komprimere hele den der sindssyge mængde af informationer, man modtager hele tiden. Man kan jo, altså, hvis man skulle læse alt, hvad der bliver skrevet til en selv bare i løbet af en dag, så kunne man ikke lave andet. Så kunne man jo ikke sove, fordi man har ikke tid til det. Og der er det bare, at jeg synes, det der foregår nu, er det bedste demokratiske skridt, der har foregået meget, meget længe. Det er blevet meget nemt at lave sit eget medie. Det er også derfor, at du hører medierne råbe op om, at man skal have endnu mere statsstøtte og alt muligt andet. Det er jo kun for at bevare industrien. Det er jo ikke for at hjælpe befolkningen med at komme bedre til ord. Så jeg synes, det er vidunderligt, det der sker. Det er godt, det er demokratisk, og det gør, at vi bliver nødt til at være meget bedre. Og så giver det jo også en mulighed for at svare igen. Altså for eksempel, nogle gange kan man jo godt have lyst til at svare igen, når Ekstrabladet skriver. Det kunne være mange ting, de skriver, man kan have lyst til at svare igen. Og det er jo ikke sådan, at man kan ringe og sige, nu vil jeg faktisk gerne have lov til, altså der kan Facebook jo bruges, eller internettet kan bruges til at svare igen, hvis man synes noget journalistopbakning ikke er okay.
Men hvor tæt er vi på den, det bliver det sidste spørgsmål i aften, og du får det, Søren Pind. Hvor tæt er vi på den virkelighed, hvor det at have en Facebook-side med 80.000 followers i virkeligheden er et stærkere medie, men i virkeligheden så som politiker råder over et medie, eller i hvert fald en platform, der er langt større end mange af de professionelle medier, som rent faktisk er bemandet af dusinvise journalister. Altså er magtforholdet ved at skifte, var det du sagde før? Ja, både og, fordi jeg tror altid, der vil være behov for en kritisk orienteret presse, som stiller politikerne spørgsmål og stiller dem til regnskab. Men det er klart, det der filter, som jeg på den anden side af det, Poul siger omkring demokrati, hvor de er også måske en gang imellem sine steder er fremstået lidt utræet, nu har mulighed for at diskutere direkte med vælgerne. Det flytter selvfølgelig et magtforhold, fordi man kan se, at det passer jo overhovedet ikke. Tak. Det blev det sidste ord i aften, men tak til Pernille, tak til Gustav.